en nu. Hej så, YouTube. Og velkommen til den her video. Hvis du overhovedet kan høre os. Hvad er det, vi laver i dag? Vi tester spillene på Frev. Ja. Som blandt andet er dette spil, som hedder Neon Effects. Som han lige skal prøve at klare. Vi ville egentlig have optaget Minecraft nu, men ja. Der er tekniske ændringer. Ja, det foregået op. Minecraft, det gik sgu ikke så godt. Nej. Ja. Men så snart vi får det op og kører igen, så filmer vi ikke mig. Ja. Ja. Vi har fandme ikke så god tid. Nå. Og vi prøver det her spil, og så prøver vi også et andet spil. Og vi prøver et spil mere det der i den her episode i hvert fald. Så kommer nok 2 eller 3 spil i hver episode. Hvad hvis magi? Wow! Fight for your life. Op. Jeg er så OP. Højre! Og hvis vi nu klarer den der bane, så tager vi videre i denne spil. Man kan jo selv gå ind og prøve det her spil jo, inde på Frev. Det gør jeg bare, hvis I vil, okay? Og så vi får op. Oh ja. Det er måske skills, det der. Nå, nyt spil mig. Det må vi gøre, når jeg siger det. Vi skal lige prøve hende det. Nå, det er nu. Så skal vi skrue lidt ned for lyden, for jeg tror ikke, det kan høre så godt måske. Men nej, ikke helt ned. Det skal jo være lidt. Og vi prøver lidt random games, vi ikke rigtig selv har prøvet. Okay. Der er gumboen derovre. Ej, vi tager der er også iCycle. Der er iCycle. Hvor? Lige ved sådan noget fodbold. Altså nogle steder så højre. Ja, lidt mere. Lidt mere. Der. iCycle. iCycle. Det har jeg ikke prøvet før. Der er jeg. Og så er det sådan sponsorer-links. Det giver jeg væk. Gå væk. Det er iCycle. Det er så fucking sjovt. Cool. Okay. Play. Altså, det er et meget sjovt spil. Jeg ved godt, det ser lidt klamt ud, ikke? Men det er det ikke. Nej. Det er lidt underligt. Skal vi prøve at hoppe over den? Jo, god idé. Ja. Bare sådan en påmindelse, ikke? Altså. Skal vi prøve at skille Niels? Så prøver vi igen, ikke? Ja. Desværre. Hop. Jeg har klaret hele spillet på iPad. Hop. Og så hop dog. Det gør jeg også. Skiller Niels. Yeah! Det var det for den her video. Ses! Hej.